Den første tirsdag hver måned mødes en hel flok herrer til en god frokost i Handerup Sognegård. Det er altid hyggeligt at komme herud den første tirsdag i hver måned, men nu har vi jo ikke kunne komme her igen lang tid på grund af corona. Det har været rigtig godt i dag, også med foredraget om danskere, der arbejder i Tyskland under 2. verdenskrig. Hans Dahl er en god fortæller. Herrefrokosten starter altid med et foredrag, og i den her omgang handlede det om Hans Dahls far, som var Tysklands arbejder under 2. verdenskrig. Vi har hørt meget forskelligt, både også om Fredericia under besættelsen og alle mulige andre foredrag også, ja. Det er ikke første gang, Hans Dahl holder foredrag i Sognegården, og stemningen den var helt som den plejer. Den er altid dejlig heroppe. Det er nogle spændende mennesker at komme op til. De er meget videbegærlige og stiller spørgsmål, og jeg får i hvert fald meget ros for det, så de må jo kunne lide det, siden jeg har været så mange gange, så det er jeg glad for. Det er ikke første gang, Hans Dahl holder foredrag i Handerup Sognegård. Det er jo spændende. Det er jo, jeg har været her mange gange, og så mødte jeg Søren hernede på havnen. En anden dag, så siger Søren til mig, nu starter vi op igen. Har du ikke et foredrag? Jo, sagde jeg så. Ja. Jeg er ved at skrive en bog om mad. Jeg er ved at skrive en bog om min far, som var fremarbejder, som jeg kalder den, i det tredje rige, altså han var Tysklands arbejder. Og så sagde jeg ja til det, jeg vil godt komme og holde foredrag, men jeg skal lige, når vi har lige været lidt stresset over det. Fordi en ting er at skrive en bog, en anden ting er pludselig at skal bruge 1,5 time på at holde foredrag. Skulle jeg fortælle alle, hvad jeg har skrevet i den bog, så tager det jo hele dag jo. Men det her, det er generelt prøven, og jeg synes, det er gået ganske godt. Og det er, nu har jeg holder mange foredrag. Jeg har 12 forskellige foredrag. Og så har jeg sagde lige at kigge her, inden jeg tog afsted, at det er 16 måneder siden, jeg har været ude og holde foredrag, så det bliver spændende igen at komme i gang. Og i Handerup Sognegård er de også glade for, at der endelig kan komme gang i klubben igen. Det er jo sådan en klub for enlige mænd, som man siger, hvor vi så holder frokost. Og det er jo sket en kæmpe udvikling fra første gang, der var der 6-8 stykker, nu her i dag, der er vi jo næsten 40 mennesker. Så det blev meget, meget populært. Ideen startede egentlig ud som en madpakkeklub med en 8-10 medlemmer, men det har siden udviklet sig hastigt. Men jeg tror, det er kommet af, at der er faktisk mange mænd, der gerne vil ud og til at høre et foredrag og have det hyggeligt sammen, da det kun er for mænd jo. Jeg tror, det er derfor, det har vokset, og så taler vi med naboen, genboen, og i starten var det måske kun Handerup-sognen. Det er det ikke mere. Det er hele byen, de kommer fra. Det er et rigtig godt tilbud, netop for de mænd, der sidder alene derhjemme. Og så kommer ud her og være sammen. Og så igen det der med at spise sammen. Det værste for mennesket, det er mange gange, man sidder alene og spiser. Det er ikke godt. Nu her, du kan høre, hvor de hygger dem. Det er bare helt fint der.